Hej skat, har du lyst til at høre om videospils historie? Ikke rigtigt. Du sårer mig. Disse tommelfingre har knappet sig vej gennem årtiers spilhistorie. Han gestikulerede mod sin spilopsætning, en blanding af vintage-konsoller og den nyeste teknologi. Maja rullede bare med øjnene. Det her vil blive en lang aften. Det hele startede med Pong. Det var et simpelt spil, men det fangede alles opmærksomhed. Pong? Er det ikke bare 2 rektangler og en prik? Hvordan kunne det være så populært? Præcis. Revolutionerende for sin tid. Det var starten på noget stort, noget der ville ændre underholdningsverdenen for altid. Vi taler 1920, før der er internettet, ja selv ordentlig pizza. Bedst af 3. Folk strømmede til arkaderne for at spille. Maja sukkede, men et lille glimt af nysgerrighed tændte i hendes øjne. Hun kunne ikke lade være med at blive fascineret af historien. Det her var måske ikke så slemt alligevel. Hun begyndte at forstå, hvorfor folk elskede det dengang. Arkaderne blev et samlingspunkt, et sted, hvor venner mødtes og konkurrerede. Det var begyndelsen på en ny æra. Spil som Pong banede vejen for de komplekse og grafisk imponerende spil, vi kender i dag. Det hele startede med en simpel idé. Og selvom teknologien har udviklet sig, er den grundlæggende glæde ved at spille stadig den samme. Pong var begyndelsen på noget magisk. Bare pustede på en spillekassette og satte den ind i en gammel Nintendo-konsol. Det var en tid, hvor spil var enkle, men alligevel magiske. Hver gang vi satte en kassette i, var det som at åbne en portal til en ny verden. Så kom 80'erne, guldalderen. Arkaderne var fyldt med lys og lyde, og folk strømmede til for at spille de nyeste spil. Det var en tid, hvor spil virkelig begyndte at tage form og blive en del af populærkulturen. På skærmen sprang en pixeleret Mario over tønder, der blev kastet af en kæmpe abe. Donkey Kong var et af de spil, der definerede en æra. Det var her, vi først mødte Mario, selvom han dengang blev kaldt Jumpman. Donkey Kong og hans ærkefjende Jumpman, som senere blev til Mario. Det var begyndelsen på noget stort. Mario blev hurtigt en ikonisk figur, kendt og elsket af millioner. Mario, han blev en del af vores barndom, en helt i vores egne eventyr. Lige præcis. Nintendo ændrede alt. De bragte os spil, der ikke kun var sjove, men også havde dybde og historie. Mario var ikke bare en figur. Han var en ven, en ledsager på vores rejser gennem fantastiske verdener. Pludselig havde spil historier, karakterer, verdener, du kunne udforske. Hver gang vi tændte for konsollen, var det som at træde ind i en ny dimension, fyldt med eventyr og udfordringer. Selv hun kendte Mario. Mario blev en tidløs figur, elsket af generationer. Fra de tidlige dage med Donkey Kong til de moderne spil, har Mario altid været der, klar til at tage os med på nye eventyr. Du kom ind til nettet. Så du endelig kunne spille mod nogen på din egen alder. Hey, de 8-årige Call of Duty var hårde konkurrenter, og online-spil eksploderede. Fremkomsten af online-fællesskaber, e-sport og den enorme skala af moderne spil, det var utroligt. Men jeg bemærkede et strejf af nostalgi i din stemme, far. Nye spiller alle, fra din telefon til VR-headsets, spil er overalt. Du har ikke helt uret. Altså selv jeg ved, hvor stort Fortnite og Minecraft er. Alle spiller dem. Men er det det samme? Spænding ved arkaden, den fælles oplevelse af at sidde sammen med vennerne omkring en konsol. Det er anderledes nu, men det gør det ikke dårligt. Min generation forbinder sig gennem online-spil, bygger fællesskaber og venskaber i virtuelle verdener. Jeg forstår. Måske kan vi begge lære noget her. Videospil har altid været en del af min barndom, og jeg tror, det kunne være en sjov måde for os at tilbringe tid sammen. Hvad siger du til det? Hvad med, at vi prøver et co-op-spil sammen? Der er så mange spil, hvor vi kan arbejde som et team, og det kunne være en fantastisk måde at lære hinanden bedre at kende på. Vi kan vælge noget, der er både udfordrende og sjovt. Noget nyt, vi begge kan nyde. Det er ikke kun om at vinde eller tabe, men om at have det sjovt og skabe minder sammen. Hvad synes du om denne her? Den ser spændende ud. Okay, lad os give det et forsøg. Jeg har aldrig rigtig spillet før, men det kunne være sjovt at prøve noget nyt sammen med dig. Måske kan du lære mig nogle tricks undervejs. Da de navigerede sammen i en fantasifuld verden, opdagede de hurtigt, at det ikke kun handlede om spillet. Det handlede om at være sammen, om at dele oplevelser og om at støtte hinanden gennem udfordringer. Og lå af deres fælles mishaps i spillet, fandt de en ny måde at kommunikere på.
De små fejl og sejre blev til øjeblikke af glæde og latter, som styrkede deres bånd. Opstod der en følelse af forståelse. De begyndte at se hinanden i et nyt lys, som partnere i et eventyr, hvor hver beslutning og handling blev delt. Det handlede ikke om pixels på skærmen, men om de historier og oplevelser, de skabte sammen. Hver bane og hver udfordring blev en del af deres fælles historie. Det handlede om den fælles oplevelse, om at være der for hinanden og om at skabe minder, der ville vare ved. De indså, at det at spille sammen var mere end bare en aktivitet. Det var en måde at forbinde på et dybere niveau. Forbindelsen mellem en far og hans datter. Gennem spillet lærte de at samarbejde, at støtte hinanden og at fejre hinandens succeser. Det blev en tid, de begge så frem til. En tid, hvor de kunne være sig selv og nyde hinandens selskab. Måske var videospil ikke så dårlige alligevel. De opdagede, at det at spille sammen kunne bringe dem tættere på hinanden, og at de kunne lære meget om hinanden gennem denne fælles oplevelse. Det var begyndelsen på en ny tradition. En tradition fyldt med latter, læring og kærlighed.